Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så sidder vi inde på Badline, og ja, det er en server, som jeg ikke rigtig har spillet på før. IP'en den står selvfølgelig nede i beskrivelsen, og det vi skal herinde, det er simpelthen, at vi skal prøve at spille noget PvP. Og det er ikke noget, som jeg har lavet på min kanal overhovedet før. Så det bliver faktisk meget spændende at prøve at spille noget Badline USA. Jeg har et lille topic, som jeg gerne vil snakke om, samtidig med, at vi spiller herinde, så det skal vi selvfølgelig prøve at se, om vi kan holde os til det topic. Samtidig så har jeg lidt musik indover, så okay, der er en, der laver No Armor Challenge, eller hvad fanden er det her? Okay. Fair nok. Yes, det var da meget nemt. Lækkert. Men i hvert fald, mit topic i dag, det er stream. Hvad det hedder, stream, daily stream, ikke daily streaming, se, jeg har allerede mistet mit topic. Det er sgu ikke særlig smart det her, men i hvert fald, mit topic, det er sådan stream schema. Det var det, jeg ville frem til. Et stream schema, og også videoschema egentlig. Så jeg har ikke rigtig noget schema egentlig lige nu, men det kunne jeg faktisk godt tænke mig at have, så... det som jeg havde tænkt lidt på, det var om jeg kunne lave 3 streams på en uge. Men det ved jeg godt, det er ret sådan urealistisk for mig, fordi at jeg har jo både en mor og en far, hvilket mange har. Der er så også nogen, der ikke har. Ja, men det tager vi ikke lige højde for lige nu. Det var egentlig ikke det, jeg ville ind på. Men i hvert fald, jeg har en mor og en far, og jeg skal jo selvfølgelig være nede hos dem begge to. De er skilt, så jeg har en regel med mig selv, at jeg skal være en uge hvert sted. Og det er egentlig også det, jeg er, bortset fra at nogle weekender, så kan jeg godt sådan finde på at tage hjem til min mor, i stedet for at være hos min far, så er jeg måske hos min far sådan 5 dage, og så er jeg hos min mor i, hvad bliver det så, 9 dage eller sådan noget. Så det gør jeg nogle gange. Men i hvert fald, så kunne jeg godt tænke mig sådan at have et streamschema, men jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal sådan få det blandet sammen med, at jeg er en uge hvert sted, fordi at jeg kan ikke rigtig optage eller streame. Når jeg er hjemme hos min far. Hvor fanden blev han af? Der var han. Så det er lidt et problem. Men altså, jeg ved det ikke helt. Fordi at jeg kunne godt tænke mig sådan, når jeg er hjemme hos min mor, så streamer jeg måske 3 gange om ugen eller sådan noget. Men jeg ved det ikke, fordi at det bliver lidt svært bare sådan at sige. Jeg streamer 3 gange om ugen, men kun i de lige uger eller sådan, kun i de ulige uger eller noget. Det ville bare være mærkeligt, synes jeg. Så jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal få lavet det her streamschema. Så I må meget gerne smide nogle idéer ned i kommentaren, hvis I har lyst til det, og hvis I vil hjælpe mig lidt med det her. Fordi at det er noget, jeg rigtig gerne vil. Jeg vil gerne lave et streamschema, sådan så I ved, hvornår jeg streamer, og sådan så at I kan komme ind. Og så er der måske også større mulighed for at få streampartner. Jeg ved godt, det er sådan lidt urealistisk i min størrelse. Men ja, det kunne da være et fedt nok sådan mål at gå efter. Men ja, det var i hvert fald streamschema. Så har jeg også noget andet, jeg vil snakke om, og det er det upload-schema. Fordi at lige nu, så har jeg sådan noget ind i mit hoved, hvor jeg siger, at jeg skal uploade mindst hver tredje dag. Og det er sådan, det er et mål, som jeg godt føler, det kan jeg sagtens. Det er ikke noget problem. Nogle dage, så smutter det måske, hvis jeg ikke lige har noget. Og så er det så, at jeg lige giver mig selv lidt tid, og så siger jeg, hvad fanden er det, jeg vil optage lige nu? Og så tænker jeg på alle de muligheder, jeg har. Jeg har Cassiopeia, nu har jeg så også fået Prison, som jeg kan se, rigtig, rigtig mange af jer er glade for. Så det er jo super dejligt at se, at der er så mange, som støtter mig i det. Men jeg har rigtig, rigtig mange serier kørende. Eller jeg har ikke så mange serier. Eller jo, det ved jeg ikke. Men jeg har i hvert fald rigtig, rigtig mange ting, som jeg gerne vil lave. Og det synes jeg også, jeg får gjort. Jeg får for eksempel lavet den her video lige nu. Det er jo lækkert. Der er rigtig mange, som kan lide PvP, når de ser Minecraft, så det er jo dejligt. Jeg har også fået et fint webcam på heroppe i hjørnet. Halløj! Så I kan se mig. Hvilket jeg fik lidt inspiration fra Mathias Danmark af. Når han sidder og laver survival games eller sådan noget. Så ja. Det var lidt inspiration fra ham af. Ej, please, kan man ikke sætte... Nej, nej, nej. Kan man ikke sætte det op. GG. Så ja. Det var lidt inspiration for ham. Men ja, tilbage til det her med videoer og schema og så videre. Ja, hvad er det med at sige? Jeg lægger videoer op hver tredje dag. Og nogle gange så er det sådan hver dag. Nogle gange så er det hver anden dag. Nogle gange så er det hver femte dag. Men gennemsnit hver tredje dag.
Og det synes jeg, at jeg sådan holder rimelig godt. Wow. Ej, kom nu. Så. Hvor satan da. Åh nej, nu skyder jeg mig. Så ja. Jeg føler, at videoer, det er sådan... Det klarer jeg egentlig fint nok. Men stream, det skulle lidt ringe. Nogle gange. Oh god, oh god. Nå, halvandet HP. Halvandet HP. Så ja, med hensyn til stream, der ved jeg ikke helt, hvad jeg kan gøre for sådan at forbedre det. Om jeg skal have et streamskema. Sådan. Det var nemlig det, jeg tænkte på, at lave et streamskema. Men jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal lave det. Det er det, der er problemet. Altså det er sådan, hvis jeg bare ved datoren og sådan noget, som jeg gerne vil streame, så er det nemt nok. Men det er ikke sådan designet, der er problemet, vil jeg sige. Det er mere sådan, hvordan jeg skal koordinere det her og så videre. Også med hensyn til skolen. Jeg har jo fri sådan gennemsnit klokken 3. Så er der nogle dage, der er til klokken 5, nogle dage er til klokken 2 og 1, men altså... Men der er rigtig mange dage til klokken 4, så det er lidt trist egentlig. Og så er der jo lektier bagefter, og jeg har rigtig mange stile for, jeg går på gymnasiet nu. Så... Ja. Ja, jeg ved ikke, hvordan vi skal gøre det. Så hvis I har nogle idéer derude, jeg er derude, hvis I sidder med nogle idéer, som I tænker, hey, du kan da bare gøre sådan her, så gør det jo meget nemmere. Så skriv dem endelig ned i kommentaren, det kunne være så fucking dejligt. Fucking dejligt, hvor fanden brugte jeg det i den sætning. Men det kunne i hvert fald være virkelig, virkelig dejligt, hvis I gad at skrive nogle idéer til, hvad jeg kunne gøre. Og så kom der med noget konstruktiv kritik, wow, hvis jeg kunne sige det ordentligt. Men i hvert fald kom med noget feedback, eller hvad I nu har lyst til på den her video. Jeg har ikke lavet det her før, så det er jo også noget nyt. Hvis I har lyst til at se det, og jeg synes ikke selv, jeg er særlig god til PvP, men jeg klarer mig egentlig meget godt på den her video, det er lidt underligt. Det skal jeg så ikke sige, nu går det dårligt. Ej, okay. Spiser han lige Gabbo? Ja, 0,5 HP, ah, GG. Nå. Men det var egentlig, hvad jeg havde at sige omkring det her topic her. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få nanket ham her? Det kan vi sikkert ikke. Jo, det går meget godt. Ja, fint nok. Jeg vil gerne sige tak, fordi at I har kigget med. Det har måske været en lidt kort video. Måske har det været en lidt lang video i forhold til, hvad topicet har været. Der var ikke så meget at sige omkring det. Men ja, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal lave det her stream-skema her. Og jeg kunne også godt overveje at lave et videoskema. Sådan hvilke dage-agtigt. Jeg har dog det her med, at det er hver anden, tredje dag cirka. Så ja, vi kan måske lave et videoskema og så et streamskema også. Men det er noget, som jeg skal have fundet ud af, og I må meget gerne hjælpe mig med at skrive kommentarer selvfølgelig. Jeg gider ikke at stå med noget i hånden, sådan. Og hvis I undrer jer, så spiller jeg med Mathias Danmarks PvP-pack. Wow. Mathias Danmarks PvP-pack. Så ja, der er link til både... Der er ikke link til både. Der er i hvert fald link til Mathias Danmarks PvP-pack. Og så er der også link. Nej, ikke link. Der er IP. IP til den her server. Nede i beskrivelsen. Så gå ned og tjek det ud. Det vil være nice. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses på en anden video. Husk at skrive en kommentar, hvad I synes. Og husk at skrive en kommentar, hvad jeg sådan kan gøre med det her stream-skema og videoskema. Og så håber jeg, at vi ses i den næste video. Hej hej.